er vi ankommet til Trucks and Racetrack, hvor vi skal ind og køre Porsche Cayman, Aston Martin V8, Formel Renault, og så regner jeg med, at vi slutter af i en Audi R8. Lad os smutte ind og kigge på det. Jeg håber, det bliver sjovt. Hvilken parkeringsplads. Med køremødet vel overstået, er jeg nu klar til at hoppe i en af de rappe Caymans. Okay, well, best thing we go out and just see how we go. Og så startede et vandfald ellers af gode råd og formaninger. Okay, I'm looking for you because the visibility is not good, but it's all clear, so out we go. Nice and steady though, and up again. That's it. Both hands on the wheel, that's it. Nice and steady, and up another gear. Start looking in the left-hand mirror to see what's out there, but don't knock the cones over like some people seem to do whilst you're looking in the mirror. Staying on the right of the track. Have another look, it's all clear so we can move to the middle of the track. Aim for those far cones on the left, the red one, gently brake. Stay in this gear, stay on the brakes all the way up to the red cone. Then lots of steering to get the nose round because we need track position on the right over there. That's good, then round to the left. Den første bil jeg skal køre her på Trucksen er en Porsche Cayman. Og jeg har nu 4 omgange til at lære banen at kende, inden det går løs i en Aston Martin. It's smooth the exit out, you carry more. And one more lap, Thomas. And it's going very well. Så er vi på sidste omgang, og jeg får lov at smage en smule mere af Porschens kræfter. But carry on doing it, you're doing it very well. Instruktøren ved straks, hvis han synes, din højre fod bliver en smule for tung. Nice and steady though, not too fast. De er ret restriktive omkring overhalinger. Det betyder desværre, at du sagtens kan blive hængt til tørre bag en søndagsbilist i et par sving. Og ja, det er naturligvis ikke så fedt. Lige når det begynder at blive sjov, er det slut. 4 omgange i en Porsche Cayman går forbandet hurtigt her på Trucksen. Englands hurtigste bane. Fede biler er der nok af på Trucksen. Du skal blot vælge, om du vil køre Ferrari, Porsche, Lamborghini, Audi, Aston Martin og så videre. Jeg havde valgt den fede Aston Martin V8, så lad os prøve at give den lidt gas. Sludderse 12 fra Cayman var blevet skiftet ud, men det var nu ikke ret meget bedre. Cross to the left here, straight line, on the brakes here, braking all the way up to the turning point, don't change now, stay there. Try not to stabby on the brakes, nice smooth braking. On the ground, go! No, power, no, don't overtake, no, brakes, on the brakes, get your speed down, brake more. That's it. And change gear. Done that, that's alright. Det er helt tydeligt, at der i forhold til Cayman nu bliver givet noget længere snor. Og efter et par rolige omgange får jeg nu endelig lov at føre den bomstærke Aston lidt af. Her er vi på jagt efter en 911 Turbo. Back on the power all the way through. That's better. A little bit slower in, power it all the way through the corner. Carry the speed down. Igen går de 4 omgange alt for hurtigt, og lige da jeg er ved at vende mig til Astons og den skiftepaller, skal vi desværre i pit.
er det endelig blevet tid til noget ægte race, og hvor har jeg glædet mig hele dagen til det, der skal til at ske lige nu. Formelbiler. Det er godt nok ikke Formel 1, derimod Formel Renault. Men vigtigst af alt, det er uden instruktør, så nu skal den godt nok have noget gas. Helt tydeligt, at det her er en ægte racerbil. Styringen er ultra kontant og minder mest af alt om den i en go-kart. Tænk tanken, og den skærer sig ind i næste sving. Bilerne, jeg blæser forbi, minder mest af alt om lastbiler. Jeg kigger simpelthen op på dem fra den super lave racer, og det på trods af, at vi snakker Porsche og andre sportsvogne. For at der ikke skal gå alt for meget Jackson-bolden ind, er motoren fra Renault svært begrænset til 4.500 omdrejninger i minuttet. Men det er faktisk okay, for når den kigger ind, kører du alligevel 160, og det føles nærmere som 200. Ak ja, igen er jeg alt for hurtigt tilbage i pit. Men Formel Renault var klart dagens mest intense oplevelse. Derfor droppede jeg også R8'eren, som jeg alligevel ikke vil få lov at fyre rigtig af. Ja, det var så en dag på Trucks and Racetrack, hvor vi kørte Porsche Cayman, Aston Martin V8 og sluttede af med Formel Renault. Hvis jeg skal sige min mening, så var det helt klart for mig, og nu er det sjoveste, men det er jo smag på hand. Er man den hårde track-dag, så er det nok ikke det her, man skal gøre. Men er man ny på baner og vil gerne ud og prøve at køre nogle specielle biler, eksotiske biler, så kunne det her meget vel være måden at gøre det på.